Det er også med, nu kommer jeg lige og løfter op her. Det er med elastik op i taljen, og der er lommer her foran. Den findes i den sandfarve, og så findes den i en hvid farve også. Den ligger til 350 kroner for buksen. Det var billigt, hva'? For et par bukser. Så jeg synes, det er nogle gode priser på de her stumpe sommerbukser her. Ja. Tak for det, Kirsten.